Rodeligt. God aften. I dag kl. 11.45 blev vores kære ven Klamstrup dræbt. Hvem gerningsmanden er vi ikke helt 100% sikre på. Nej. Oj. Men I ved, at han er her i området. I Frederiksberg. Ja. Så pas på derude. Og videre til næste note på programmet. Ja. Nej, ja, det kan jeg godt huske, Hvad er det, vi skal i gang med nu? Ja, der er kommet en nyhed fra Dennis om, at han har rejst hele vejen til Ukraine. Mærkeligt. Han siger, at det er på grund af forbedringer i sin egen postkasse, så han kan få nogle nye breve i brug. Det var da godt nok mærkværdigt, men ja, lad os springe videre til at tage næste nyhed. Ja. Og hovedråderne er blevet det mest populære show i hele Frederiksberg. Hele 32 mennesker ser det hver dag. Tilbage. Ja. Og så til noget sport. Hvad har du der, Ron? Ja, jeg har så meget. Det professionelle bokseboldhold vandt turneringen her i Frederiksberg den 28. december 2011. Ja. Hvilket så godt nok er lidt over et år siden, men det er stadigvæk en sejr. Det er stadigvæk en nyhed. Den er ny, fordi I ikke har hørt om den. Den tænker jeg ikke over. Nej. Og nu er de så kommet til Europamesterskaberne i boksebolding. Eller boksebolding? Nej, jeg forstår det ikke. Heller ikke mig. Nej. Nå, men det var alt for Rodenyt i dag. Tak for i aften. Tak for i aften.